Jeg hedder Jonas Dahl Grue, og jeg er 24 år, og jeg har været i lære her i 1 år og 2 måneder. Jeg er blevet andenårslærling, og jeg har altid interesseret mig for at fotografere, og for at male, og for at lave kager. Og jeg har lige vundet 3 gange guld i konkurrencen Danmarks bedste brød og kager. Yes, men i min kage gruefuldt, der har vi nederst en sprød valnødbund. Så har vi en halvkugle her, som, hvor der inde i er en chokoladeganas og en reps karamel. Og herudom der har jeg reps broken gel, som det hedder. Og så har vi chokoladepynt. Og det er det, som kagen består af. Det at vinde guld i alle 3 discipliner, det er jo ikke noget, man kommer sovende til, kan man sige. Jeg har jo gået og tænkt i lang tid, faktisk fra før sommerferien, hvad kunne være sjovt at lave, hvad kunne være spændende at lave, og så tænker man, så vælger man sig til konkurrencen, og så går man jo og øver sig til sent ud på natten og tester og laver noget, og siger man, ah, det smager sgu ikke helt så godt, og nej, det fungerer ikke, og smager dårligt, og ej, hvor smager det dårligt. Og så lige pludselig så er der noget, der smager rigtig godt. Og så tænker man, yes, det smager godt, det holder jeg fast i. Og så prøver man at øve sig lidt mere. Så jo, det har været nogle rigtig lange dage, hvor at man jo har arbejdet først, og så øvet kage bagefter. Så der skal meget træning og mange forsøg til, for at få noget, som man selv kan være tilfreds med. Og selv da, der kan man jo godt være sådan lidt kritisk, kan man sige, på selv på selve dagen, men det er smart ting. Jamen, i den her tærte, som har navnet ævlerød, der har vi en mandelmørdej. Vi har en mazarin masse lavet på macadamia nød, hedder det. Så er der en karamelliseret æblekompot i. Ovenpå er der reps, gelé kan man kalde det. Og så har vi på toppen chokoladepynt. Ja. Jamen, det er jo første gang jeg deltager i den her konkurrence. Og så kan jeg huske, at det var den første kategori, der blev råbt op, det var til tærten, og så tænkte jeg, okay, nummer 3, nummer 2, og så det sagde de Jonas Dahl Grue på førstepladsen. Og så tænkte jeg, okay, what the? Det var alligevel vildt nok, jeg tænkte, wow, vanvittigt. Og så løb jeg op på scenen, og så var det så næste gang, jeg tror det var kransekater, og så var næste gang, så tænkte jeg, jeg stod nemlig ret langt bagud, og så tænkte jeg, jeg bliver sgu op ved scenen, fordi hvad nu hvis man får en guldmedalje til, eller en sølv, det tænker jeg også. Men så fik man så op sit navn op igen, guld. Og så tænker jeg, at jeg bliver stående, tørkage, guld. Hold da op, det var virkelig vildt, vil jeg sige. Jeg var meget, meget chokeret. Det var meget vild, en vild oplevelse, synes jeg. Det her er min kransekage, Lemon Wave. Det er en kransekage med citron i, og ovenpå er der en citron broken gel med limoncello i og chokoladepynt. Så sådan lidt mere frisk, syrlig kransekage. Ja. Kransekage med citron, det er fordi at jeg synes generelt, at kransekage kan blive meget sødt og meget lidt tungt. Så tænkte jeg, det kunne være sjovt at lave en kransekage, sådan lidt mere frisk, sådan lidt mere syrlig. Og så tænkte jeg bare at lave en helt klassisk smag som citron. Og så har jeg så tilføjet limoncello for at give det sådan lidt mere likør. Tærten, den
Jeg synes bare, æble og reps fungerer godt sammen, og jeg elsker reps. Så tænkte jeg, det kunne fungere godt sammen, og så synes jeg, at macadamia nødder smager super godt, især hvis de er godt saltet, så der er sådan en salt macadamia mascarin i, som jeg synes går godt med æble og reps, og kan man sige karamel. Så det var sådan mine tanker omkring æbletærten. Og omkring tørkagen, så synes jeg, at valnød er rigtig lækkert. Det er bittert sammen med karamel, som også er sådan bittert, men sødt. Og reps igen, fordi det er sgu lækkert. Og så, hvad er der mere i? Chokolade, ganache, det er... Jamen altså, jeg synes, de smager, de fungerede godt sammen. Så tænkte jeg, jeg kører den sgu hjem med reps. Det var super, super fedt at vinde over både chefkonditoren og en anden erfaren Svend. Så ja, der er lidt puljepræmier til mig måske.